Vi skal være rigtig søde ved ham og give ham en rigtig stor hånd. Han hedder Niklas Schellerup. Niklas er 23 og læser idræt på Aarhus Universitet. Men i aften skal han optræde med stand-up for første gang. Grunden til at gøre det, det er nok, at det handler om at presse sig selv og ikke bare leve det normalt kedelige liv. Man skal prøve noget nyt en gang imellem. Altså, jeg husker, da jeg var højskole, der startede vi meget om, man har den grønne tryghedszone, og så har man den gule, lidt mere udfordrende zone. Og for at man kan udvide sin grønne zone, så gælder det om at komme ud i den gule og presse sig lidt en gang imellem. Ja, jeg er godt stykke ud i den gule, tror jeg, i aften. Så. Camilla Downey har lavet stand-up i 5 år og skriver speciale i comedy. I dag skal hun gøre Niklas klar til at optræde i 4 minutter på Aarhus stand-up-scene Torups Kælder. Du klar? Ja, er du klar? Ja, jeg har nok brug for noget hjælp. Hvor er du nervøs? Ja, en smule, men altså, jeg har ikke rigtig skrevet noget ned, men jeg har det i hjertet, ikke? Du har ikke skrevet noget ned? Jo, men jeg har det i hovedet. Okay. Og så tænker jeg, at det kommer ned på et andet tidspunkt, ikke? Altså, hvis du skulle starte fra starten af, hvad ville du så gå ind og sige? Nej, men jeg har tænkt lidt, at temaet det skulle være sådan mit ryg til Aarhus. At det, jeg føler jo lidt som det, man kan lave lidt sjov med det. En god joke er noget, man kan relatere sig til. Det er en sjov lille ting i hverdagen. En lille skæv observation på noget, som alle kan relatere til. Vi hører det der, din forfærdelighed og din pinlighed. Ja. Vi gider ikke høre om, hvor smart du var. Downey udfordrer Niklas og beder ham om at fortælle sin joke til 2 af caféens gæster. Hej Mia. Må jeg spørge om noget kort? Ja. Er det okay, jeg lige fortæller en lille historie? Bare lige lidt om mig selv. Nå, men da jeg skændte pigerne, der var jeg jo i god selvtid. Altså, det var ikke så slemt igen, siger jeg. Altså, jeg kunne godt mærke, at de grinte, så det var sjovt. Så det var så fedt. Var det en joke? Ja, det gik ret godt egentlig, altså. Jeg føler godt, jeg kunne også godt mærke på hende, at hun følte, at jeg var klar. Han roder rundt i det. Han kommer ikke til at huske, hvad det er, han har skrevet. Jokesene var næsten hjemme. Han skal i hvert fald øve sig rigtig meget. Så vi har hygget os. Det bliver spændende. Nervøs, siger du? Det er jeg. Det, jeg ikke har fortalt Niklas, det er, at lige nu der sidder alle hans venner derude fra højskolen og op fra hans studie af, op foran. Jeg har simpelthen ringet rundt til dem alle sammen og skrevet mails og fået dem til at møde op. Han ved ikke noget. Han sidder bare helt uviden ude bagved og er helt vildt nervøs. Vi skal være rigtig søde ved ham og give ham en rigtig stor hånd. Han hedder Niklas Schellerup. Giv ham stor hånd. Tak. Jeg ved ikke, det lyder lidt som om, jeg bare tager alle mine egne venner med. Det er altså... Så... Keep it low, ikke? Altså... Nå, jeg skal gjort noget dumt. Altså... Det er nogle år siden, men altså... Jo, jeg har gjort noget dumt. Det var til en 18 års, ikke? Altså... Jeg kommer der og tænker, jeg skal være stiv, og... Ja, der er en brevsprække, og jeg skal pisse. Altså, Niklas er sindssygt sjov. Han er både frivillig og ufrivillig sjov. Og jeg ved godt, hvad jeg tænker. Ja, det gør jeg. Altså, stiller mig op lige stille og roligt. Lidt ned i knæ der, jeg har lidt højere. Lige åbner brevsprækken, stikker dealeren ind. Lige ligger klunkeren til rette. Man skal være lidt komfortabel. Altså. Og så begynder jeg altså... Selvfølgelig, man skulle have lidt tænkt over det. Altså, jeg ved ikke, jeg nåede ikke gået igennem sådan, har de hund, eller hvad har de? Så. Nå, jeg nåede ikke tænkt meget mere over det, altså, jeg ved ikke. Det bliver virkelig, jeg kan bare høre, lige pludselig kommer der bare en løbende, ikke? Altså, og man, jeg ved ikke, kender I det der? Især drengene nok. Kender mange af det. Jeg kan bare stoppe med at pisse igen, vel? Altså, jeg kan ikke bare hive ud og sige, så venter jeg bare. Så, jeg når kun at hive ud. Så, men ja, så pisset, det løber sgu lidt ned ad benet på mig. Og jeg bliver hævet ind i lejligheden af en eller anden rocker-lignende type. Der er, ja, han var sgu ikke glad, det var ikke, men det kan jeg også godt forstå, altså. Jeg pisse på en skummistøvle, og det var alt, jeg har skrevet ned i dag. Jeg synes, Niklas han klarede det over al forventning. Jeg sagde også til ham, at jeg ville ønske, at han havde lavet en joke mere, fordi det kørte virkelig godt, og der var rigtig god stemning omkring ham.
det sidste folk grinede. Jeg ved ikke, om det var kun mine egne venner, der grinede. Eller hvad det er. De andre også havde det sjovt. Så... Er det lettet? Ja, det synes jeg nu, det er overstået, ikke? Så nu er den grønne zone lige det større. Så det synes faktisk, det var meget grineren. Altså, det var da meget sjovt at prøve. Det gik helt vildt godt for ham. Jeg ved ikke, om det var fordi, vi havde... om alle hans venner sad derude og var helt vildt op at køre. Men jeg synes jo egentlig også, han... han havde noget ekstra med, som vi ikke havde snakket om, som var som faktisk virkede. Det synes jeg var ret fint. Så har man sgu også prøvet det. Tak for jer. Yes, man!